filmen handler om, om de her to bankrøvere, Tim og Frank, som, som røver en bank for at få penge til at, til at hjælpe deres mor med en, en operation, fordi hun er syg. Der er en spinkel chance, hvor hun kan overleve, som kommer på et privat hospital i Tyskland. Fordi hun er opgivet af det danske sygehusvæsen. Hvad fanden sker der? Står der og tager telefon med det hele? Det var mor. Hun kan ikke få at være. De skal bruge nogle penge. Og jamen kan de ikke bare gå ind i lånen, så de går ind i banken, og så tager de dem der. Så går røveriet galt, og de stjæler den her ambulance som flugtbil. Men så ligger der så også nogen om på bagsædet, det havde de ikke lige regnet med. To blinde passagerer, en med hjertestop og så en praktikant. Svendholm, kom igen. Svar. Giv mig den, Vorki. Men Julie er, befinder sig i ambulancen, da den, da den bliver kapret af, af de to bankrøver, og det er et sted på Istedgade. Og hun er der, hun insisterer på at være der, fordi der også er en hjertepatient, som hun skal tage sig af. Så hun vil ikke smides ud af den ambulance, selvom det ville være sikrere og nemmere for alle. Så har hun en eller anden form for ansvarsfølelse over for den patient, der er i ambulancen. Hun er ude på at redde sin patient, der ligger bagi. Og der får hun stærkt modspil fra Frank, kan man roligt sige. Vi har brug for hjælp! Nu stopper du kraftedet, man er så smadret, man må ud på dig! For han vil bare med begge to kyle ud, og så komme væk fra det der røveri. Den her film er jo baseret på nogle meget, meget enkle og konsekvente grundregler, som hedder, alt skal foregå i ambulancen hele vejen igennem. Den skal være med i alle scener hele filmen igennem. Og alt skal foregå i realtid. Det vil sige, at den tid, filmen varer, er den tid, historien udspiller sig i. Og tredje regel var, at der må kun være fire personer med på den her køretur. Kom igen, Svendholm. Lad være at kigge derind, det må ikke sige vores ansigt. Kom! På samme måde som med, at vi havde nogle regler for historien, så har vi også haft regler for det visuelle. Blandt andet, at filmen må kun indeholde farverne rød, gul, sort og hvid. Og så er der små stænkt af noget kraftigt blåt, såsom sirenen og ambulanceskiltet. Det der med sådan nogle rammer, det tror jeg er altid en god idé, hvis man skal lege en leg. Det er ligesom om, heller ikke sjovt at lege, jorden er giftig, hvis man alligevel godt må røre jorden. Man skal ligesom sætte nogle regler op, så det er sjovt at lege. Det her projekt er jo ligesom meget sådan et familieprojekt, ikke? Tim er jo lillebroren. Sjovt nok kalder den her film om to brødre, ligesom min afgangsfilm. Og jeg har også nogle brødre i virkeligheden, og jeg er lillebror, så det er nok ikke helt tilfældigt, at de sidste to hovedpersoner, jeg har haft i film, er lillebrødre. Okay. Er du klar? Frank har det meget dårligt med, at hans lillebror bliver rodet ud i kriminalitet. Men samtidig med det har han også sådan en kæmpe jalousi over for hans lillebror. Prøv lige at stoppe. Det er ikke en madpakke, det der, vel? Det er eddermame og løgn, det der. Det er ikke mor, der har smurt en madpakke til dig, vel? Fordi hans mor er helt vild med ham, og hun har kottet lidt hånden af mig. Eller af Frank, ikke? Han er en snotforkælede lillebror, som det er ikke noget med mig, og den side er altså en overhovedet. Det er bare ren fiktion. Tim har jo levet meget beskyttet, hvor Frank han i hvert fald de sidste 8 år har fået sådan en statslig beskyttelse i form af at sidde i spjæld, ikke? Så de har jo ikke haft sådan en dagligdag sammen. Han har været rimelig alene derinde, han har ikke rigtig set noget til sin familie. Der er selvfølgelig forskel på at røve en bank og så tage ud og fiske sammen, ikke? Men altså, der er sådan en eller anden måde, hvor der, de ligesom skal finde hinanden. Og så ser han op til sin storebror også lidt. Selvom der måske ikke er så meget at se op til. Er der sådan en sort stjerne, der hviler over Frank, tror jeg. Han er sådan en ulykkesfugl på en eller anden måde. Han er en rimelig lukket person. Eller rimelig hård i filten, eller han har ikke ret meget medmenneskelighed. Fordi han har siddet inde så længe, og
Han stoler ikke rigtigt på folk. I starten er det Frank, der bestemmer alt i deres forhold. Han er ligesom bossen. Det er ham, der styrer det, og det er ham, der ved noget om det her. Men undervejs er det ligesom Tim, der kæmper sig op og tager fat i roret og vender skuden. Rollemodellen for Tim, der tænker jeg meget hurtigt på Elvis, på grund af den der ubetingede, kæmpestore kærlighed til sin mor. Ja, det bliver sgu lige nødt til at tage. Elvis ville sikkert også være i stand til at kunne gøre noget lignende for at prøve at redde hans mors liv. Fordi den største frygt, tror jeg, det er det, at skulle miste sin mor og for Tim. Jeg kan jo bare se, at Elvis blev aldrig normal efter, at moren hun døde. Mor? Hvad? Kan du ikke trække vejret? Selvom hun er syg, så har hun jo også lavet madpakke til ham, så det tegner jo også på, at han får det også. Altså, jeg bliver sgu nok rimelig forkælet derhjemme. 26 år, mor smører stadig fin mad til dig. For langt ud. Og jeg er sikker på, at Tim slet ikke er i stand til at kunne forestille sig et liv uden sin mor. Nu fjerner den fucking fine mad. Jeg har godt forhold til fin mad. Jeg altid godt kunne lide fin mad. Finmad, de er jo søde, men de der, jeg spiste der, de var jo sådan lige internt for søde, fordi der, jeg fik jo alt det der blod ned på maden, så den smagte jo sådan lidt. Du så kraftede mig ikke hedder finmad nu, mand. Jamen, jeg tror, jeg fik knaldet et par rundnummer ned med finmad i løbet af sådan en dag. Men så behøvede jeg heller ikke gå til frokost. Julie er en meget ansvarsfuld person, meget samvittighedsfuld og sådan en, der er meget boglig. Følger bogen. Hun har ikke særlig meget erfaring i forhold til det at være sygeplejerske. Kom! Nej! I kan ikke køre uden mig! Han dør, hvis jeg ikke er med! Kom nu for helvede! Okay. Så det, hun har at holde sig til, det er ligesom det, hun ved. Og der er hun meget pligtopfyldende og sådan moralsk bevidst modsat Tim og Frank. Og hun er måske også... Altså det, at hun i virkeligheden hun mangler noget livserfaring og noget praktisk erfaring, som hun jo så får igennem filmen. Det er Torbjørn, som kommer op og står i det her. Det er det eneste, man kommer til at se ham stående op i den her film. Nu er bare endnu længere. Det er godt. Det er godt, det der. Prøv at holde den. Jeg har aldrig hørt ham tale så lidt, som når det er der, vi har sagt værsgo. Det er frygteligt. Vi startede jo med at købe to helt ens ambulancer. Som dagen inden vi startede optagelser, så var de ude i funktion og redde menneskeliv. Så vi fik dem helt frisk fra den virkelige verden. Og den ene af dem har vi jo så brugt som location-ambulance, og den anden har vi brugt som studio-ambulance, og det er den, vi har stående her. Alt, hvad der hører til sådan en ambulance, det fik vi med. Så det er fuldstændig autentisk. Man kan faktisk lugte herinde, at der lugter sådan lidt af død. Dagen inden, at vi startede optagelser, så lå der folk derinde om at være død. Og så er den hul i bunden og hul i taget. Som I kan se her, så er det her jo bare skåret løs, så man kan løfte det af. Så det er det rene snyd. Vi har blandt andet haft fotografen op at hænge i nogle ræb, hvor han kunne glide ligesom inden for førerkabinen og ind i patientkabinen oppefra. Det var vi meget glade for, det skud. Der er på et tidspunkt i filmen, hvor ambulancen kører ind over en mark, hvor det bumper rigtig meget, og så kører den videre igennem et hegn og ind i en skov. Med ambulancen stod inde i studie, hvor den var hævet op på noget hydraulik,
Og så var der nogle pinde, som der var nogen, der kunne stå på og hoppe. Så der stod simpelthen nogle folk og hoppede. Så jeg fik simpelthen så mange blå mærker. Jeg har aldrig set noget lignende. Det var, jeg følte mig som en gammel, gammel kone. Fordi jeg var så øm og blå over det hele. Jeg var søsyg i 3 uger, tror jeg. Fordi hver dag sad man derinde og pumpede, og det hele det kørte rundt og vippede. Når vi kom til frokost, så kom de begge to ud sådan her helt søsyge. Jamen, den er jo tung, og man vender ikke bare lige i tæt trafik i hvert fald. Det jeg kunne, ikke? Det var at køre 10 meter frem, lige foran den her autokasse. Og så smide dommeren rundt, og så køre den anden. Så jeg er da glad for, at der var nogen steder, at der var nogen, der havde en lille smule mere færdighed, end jeg har, til at kunne køre sådan en kæmpe satan. Det var ikke noget, jeg har da lavet en del stunt selv, eller jeg kan godt lide at lave stunt. Det skal bare have fulde gardiner. Men det var da sjovt ikke at rejse rundt i den der gamle ambulance der, selvom der ikke er så meget riv i den. Jeg kunne godt lide at køre biler, jeg kunne også godt lide at køre dem hårdt ud, så det var jo sjovt at se ved siden af. Det var da fantastisk, mand. Ja, helt fantastisk. Hvor var det flot? Det må jeg se. Jeg skulle have været stuntman for helvede. Bam, det der, man. Det var faktisk sådan, at han spurgte, om man ikke måtte tage nogle af mine ture, hvis man alligevel ikke kunne se, hvem der kørte. Det er fordi, han er en lille grøn herre, du. Jeg er stadig forsigtig. Jeg har stadigvæk min kørelærers ord i baghovedet. Han har kun haft kørekort de 2 år. Og så er han stadig dun på bollerne. Åbne den der, siger jeg til dig! Ja, du kan ikke smadre med en albu. Nej. Ja. Så er sådan en hjerne en her. Jamen det er jeg hamrede løs på den. Jeg bliver grinet lidt af den. Så er det ikke også en jernstange der? Ja, det er selve ulykkescenen, hvor den kører ind i træet. Den har det ikke så godt, ambulancen. Den er faktisk lidt træt efter allerede her på dag 10. Så nu vil den ikke bakke, og nu gearkassen har været skiftet 2 gange nu, og den kan simpelthen ikke tåle det der kørsel. Det var meget, meget mere afslappende for den at bare være almindelig ambulance, tror jeg. Altså, jeg håber ikke, at ambulancen ryger i åen, som løber lige der. Og hvis den gør, så skal vi i hvert fald filme det. Inden for det her område, du ser om der, er det bare så smukt. Vi prøver igen. Så nu har vi ramt foran og bag. Nu skal vi bare ramme lige midt. Ideen med hovedet og røve den bank og få de penge, det er jo for at redde hans mor. Hjælper I mig? Nu står de her 2 brødre pludselig i deres livs valg. De skal beslutte, om de vil redde deres mor eller patienten. En uskyldig eller deres egen familie. Og det er de uenige om. Lillebroren, han vil, han kan ikke lade det gå ud over uskyldige, men storebroren siger, at vi må tænke på vores familie. Det er vigtigere end den her tilfældige patient. Så det er et spørgsmål om samvittighed.
Men for at redde patienten, så er der også en ret stor chance for, at hele planen den ryger i vasken. Og moren så også risikerer at dø. Julies mål er selvfølgelig at redde den her hjertepatient, som er ved at dø. Og så hurtigt som muligt skulle bringes til et hospital. Præk den her ud. Skynd dig. Der skal være sådan nogle elektroder ind i. Som Frank også pointerer, altså... Når nu man har valget, så er det jo vigtigere med moren, ikke? Ah, fuck, mate! Hvad fanden gør vi? Han har 13 minutter tilbage. Prøv at høre. Det er jo ikke vores skyld, han har fået hjertestop, vel? Han kraperer sgu alligevel. Kan du ikke se det, mand? Nå, men så har de jo også været årsag til, at han ikke har fået den behandling, som han skal have. Så det er jo ikke bare, det er jo ikke bare en tilfældig længere. Så får hun så kontakt med Tim, eller bedre kontakt med Tim, end med Frank. Fordi de i virkeligheden er meget ens. Det er pissefarligt! Ja, ja. De begge to har en stor medfølelse. Og de handler for ligesom bare at lade det stå til. Der tror jeg, de minder meget om hinanden. Det vigtigste er at redde det her menneskes liv lige nu. Og så må det andet komme senere. Skal den helt igennem? Kom nu. Er der liv? Okay, masken på. Og fordi at de begge to er i sådan en ekstrem situation, så tror jeg også, at de er mere blottede og mere åbne for det møde, som sker imellem dem. Selvom man er presset, og man har den her plan her, og så er der sgu altid plads til lige at lægge mærke til, om der er nogen, der er frække at se på. Ikke? Og jeg tror, han synes, hun er meget dejlig. Green screen, det går ud på, at man kan sætte bagefter en helt anden baggrund ind. Og hvis man for eksempel filmer ind af siden der på Frank, som sidder her bag rattet, så kan man se, at der er helt grønt derovre. Så sætter man et andet lag, som man filmer på et andet tidspunkt, af noget vej, der bare farer forbi. Så sætter man det ind i baggrunden, så det ser ud, som om de er ved at køre. Det gør man, fordi at det er pissebesværligt at stå i regnvejr og blæst og snevejr og alt muligt med den her ambulance. Så det er meget hurtigere og mere kontrollabelt at optage scenen i et studie. Alle optagelserne har haft sådan her vindmaskine lige i snotten. Hele sidedøren er jo reddet af i historien, så halvvejs inde i historien, så skulle det bare forestille, at der var fuldstændig vildt meget vind, hver gang de kørte. Det var de ret trætte af. Godt. Lad os prøve at lave den. Nå, det er bare fordi, der er faldet. Jeg fik jo lagt sådan en plastik inde, altså indenunder, så lå der så sådan en slange, som var dækket under den, som så gik op i håret, og der kunne man så tilføre en masse blod. Det var sådan noget sukkerstads, og det var pisse ulækkert, og det klistrede, og der var mange ting, der skulle laves om. Og men det er jo ligesom, at der bare kommer sirup ud af panden, og der bliver ved, og tingene skal jo tages om, og man kan ikke bare stå og vaske af, fordi det klistrede så meget, at du kan ikke engang, altså, du skal stå med varmt vand, og så få det af lige med det samme, og det er sgu ikke tid til. Ja, så er det bare om at rulle. Jeg tror, der er 60 minutters musik. Det er vores gæt.
ud af en 80 minutters film. Mit navn er Peter Peter, og jeg vil lave musikken sammen med min ven Peter Kyd. Vi har alle instrumenter på den her. Vi har stryger, vi har alle med samtlige mine guitarer, mandoliner. Vi har alt. Vi har mundharper, vi har blokfløjter. Vi har kastagnetter. Vi tog min drøm om forsøgning. Vi snakkede tidligere om, at det var lidt cowboy-agtigt, så jeg lavede det et cowboy-stykke til ham for et år siden. Og så førte vi den videre, så lavede vi tre cowboy-stykker ligesom til sidst. Og så var der bare noget, der, altså, du ved, når man hører sådan noget, så siger man kastagnetter, ikke? Åh, oh, det var god. Det var god. Og så skal det ikke føle for en, hvad? Det er det. Det er det, jeg hader, når jeg ser de der Hollywood-slasker der. Det er, at de fortæller en, nu er det altså meget, meget sørgelig. Og så videre. Og det er sådan noget, jeg har slet ikke lyst til at deltage i. Og Laura, værsgo. Ja, det er jo Laurits debut spillefilm, og jeg arbejdede med ham før på hans afgangsfilm. Det er gået lige direkte fra afgangsfilm over i det her ambulanceprojekt. It's an honor for me to introduce the director of Between Us, Laurits Munk-Petersen. I wish to thank the Academy. I wish to thank my crew, my wonderful crew, who are all here from Denmark. Og vi har været ekstremt heldige med at vinde den Oscar for afgangsfilmen, som jo sikkert også har hjulpet lidt til, at det hele har gået lidt hurtigere. Hvad sker der her? Kunne du se den højere? Okay. Hvad sker der her? Sagde du den? Ja. Er det ikke noget med, at du skal sige, hvad sker der her? Jo. Glemte du ikke den? Nå, jeg sagde den. Højt og tydeligt, sagde jeg. Laurits har jo en fin energi og er meget positiv og god til at give andre energi. Fordi han tror på sit projekt, og det smitter. Bind mig op. Hold din kæft. Nej, det er ikke dig. Prøv at se, hold kæft. Prøv at se, hold kæft. Vil du ikke sige den der? Sagde den. Nej, det kan jeg lukke dig ikke. Laurits er meget imponeret, blevet meget, meget imponeret af, at han ved fuldstændig, hvordan karaktererne og historien og går meget op i personinstruktion. Jeg vil hellere sige, hvad fanden er der sket med dig, mand? Ja. Gæld, mand. Et hak, du har fået. Ja, ikke? Det gør vi. Ja. Sæt dig. Tag grenen væk og sæt dig ind og kør. Det er fedt, mand. Ja, det er sådan noget, ikke? Det er sådan, du skal være. Ja, og så står du bare. Ja. Tag grenen ned og sæt dig ind og kør. Ja. Og så står bare stille. Ja. Og så kan jeg se på dine øjne, ja, på menerne. Kør! Og han ved fuldstændig, hvordan man har det, og hvis du skal ramme, og når du rammer det, så kan jeg, altså, hvis det ikke er godt, så bliver han ved, indtil det bliver godt. Ikke? Tag den grej nu og sæt dig ind, så kører vi. Nu er det et halvt år siden, at vi sluttede optagelserne, og vi har lige siden siddet i døgndrift og klippet og lavet lyd til filmen, og nu er den simpelthen færdig. Jeg tror, vi har det sådan alle sammen. Det har jo været to års hårdt arbejde for mig og for et kæmpestort hold, at vi har det ligesom at sende vores lille barn til første skoledag. Så det bliver meget, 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 meget spændende at se den ude på det store lærred ude i Danmark. Den skal jo rundt i 40 biografer landet over her den 15. juli. Så nu må den leve sit eget liv. Vi håber det bedste for den.